bare brændt hårdt af. Hvor er lorten henne?
Hvad får du i løn? Den gør det kun for penge. Jeg vil så vælge det der lort på ham. Ja, det er dobbelt fejl, de laver, mand. Ej, hvor griner han. Men hvor det slemt samtidig, altså. Og bare, det er forfærdeligt. Det var